velkommen til en ny video, jeg selv har lavet. Nu skal vi lige ind på verdenen. Jeg er måske lige 20 startet lidt med at finde en hel masse diamanter og sådan noget. Og været nede og cave lidt. Men jeg tror og jeg håber, at I godt kan lide den her video. Hvis vi kommer op på 50 likes, så vil jeg gå videre på den her serie. Og det er mig. Det første vi sådan skal, jeg tror nok at vi lige ind på kreativ, før jeg går lige at gøre noget andet noget. Men lige om lidt der starter vi lige på at gøre det. Se, her har vi så døren og der, så går vi sådan ind. Har vi en seng, som vi ikke kan sove i nu. Har en crafting table, ovne. Og vi har også nogle kister og sådan lidt af hvert. Hvorfor er jeg så dum? Og så har vi så til gengæld også alt det her, hvor vi vores jeg finder lige det. Okay, hvis I ved hvad det hedder, en ender chest. Jeg tror lige jeg lægger noget tag på. Det kan I godt lige kigge. Kan I ikke lige holde til at lige se at jeg lige putter noget tag på. Det tager ikke så lang tid. Men jeg håber virkelig at I kan lide den her video. Og hvis I godt kan lide videoen, så husk at smide et like. Hvis I smider et like, så vil jeg blive glad. Hvis vi ikke smider noget like, uanset hvad, please lad være med, please lad være med at sige onde kommentarer med, at du er dum, du grim og tyk og fed og sådan noget. Og det kan man jo sige. Og sige at du er dårlig til at spille Minecraft og alt sådan noget, og du har 20 startet. Og sådan noget andet noget halløj sådan noget. Jeg har ikke 20 startet eller noget som helst. Jeg har rent faktisk bare gjort det helt normale. Du gør i Minecraft. Du starter ud med at lave et træhus. Eller hvad du nu har lyst. Du kan jo ikke starte med at lave sådan en diamondhus eller noget. Men jeg ved ikke om vi kommer til at lave et sådan kæmpe stort hus, fordi vi er på den her. Og jeg har sat monstrene på normal, så der vil ikke ske noget nu, når at jeg har diamond gear. Men I skal altid huske, når man har diamond gear, så skal man stadig passe på. For der kunne jo godt være skeletter, som er opgraderet til nogle af de nye. Og hvis de er opgraderet til den nye, det ved jeg ikke. Men hvis de er det, skal de bare våge på at gå med. Okay. Jeg gør lige noget sådan noget her. Hvor du sådan gør sådan her. Er jeg ikke lidt lyset? Kan jeg godt se på videoen, at det er lidt lyset nu. Selvfølgelig, i næste video, der skal jeg nok skrue op for det, hvis I synes, det er for mørkt, eller sådan noget. Det er noget, I bestemmer, men skal vi ikke bare komme i gang med at gå ind på single player, og så gør vi lige sådan her, gem spil. Bum. Hvis I kender en smartere måde end at gå ud og så gå ind og gøre det, så må I gerne lige skrive det ned i kommentarerne. Ja, det er ikke sådan verdens bedste setup jeg kører med, så jeg ved ikke om jeg kan lægge YouTube-videoen ud. Men hvis jeg kan det, jeg kalder selvfølgelig Alexander Mod.
Jeg havde også selv Alexander, så det giver måske lidt mening. For eksempel, jeg havde rent faktisk Alex. Men jeg lægger den her video ud klokken 3:30. Nej, hvad det hedder? Klokken 4, og jeg vil nødt, hvis I måske gerne vil lave et... Hvis I kan høre, at lige om lidt, der åbner døren, så er det fordi, at min mor eller far, eller min lille søster, min mor og far, og min lille søster kommer. Det er sådan... Men det er ikke så brugbart. Det der er ikke brugbart. Det her er ikke godt. Nåle for livet! Der kommer monstre! Skynd jer! Så sover vi. Det er sådan, vi har fået en ny kat, som hedder Atlas. Han er sådan måske lidt fjum og øre og en lille drillefinger. Han kan godt måske nogle gange på at bide, men det er jo noget, I kommer jer ved. Ah. Det er verdens mindste mine, det her. Det er sådan, alle de ting, som jeg ikke kan bruge, dem smider jeg bare ud, eller går ind i min ender chest med. Men jeg tror nok, jeg har sat mit waypoint, og hvis jeg så dør, og det er nede i lava, så er jeg måske lidt dømt. Men jeg prøver i hvert fald at se, hvor langt jeg kan komme i den her serie. Og vil vi komme så langt til Ender Dragon? På det tidspunkt, hvor vi kommer til Ender Dragon, der filmer jeg. Og jeg lover det. Amager halssuk. Hold kæft, det vil verdens mindste mine. Jeg synes ikke, det er så store miner her i sådan en verden her. Men det er ærgerligt, at jeg ikke har mere. At jeg ikke har flere diamonds. Jeg har brugt alle mine 23 diamonds på diamond gear først. Og så sparer jeg så op til de her. Men jeg har ikke mere jern eller noget. Det er sådan lidt ærgerligt. Okay, jeg gider altså ikke lige at slås med Endermans indtil videre. Der er langt ned. Vi går ned og udforsker en mine, som jeg måske ikke skal gøre, men gør jeg det. Ulala, det er verdens mindste mine. Yay. Hold nu kæft, hvor var den lang? Det her. Og så her. Er I klar? No! Jeg kan ikke komme op! Hjælp! Okay. Jeg har en spade, og ikke bange for at bruge det. Skal vi lige se, hvor god min bue er? Hold nu kæft, for helvede. Det gælder bare om at ikke dø, når jeg kommer ned.
måske... Jeg ved ikke, om jeg tør at gå ned i en cave igen, fordi der var måske... Ja, 2-3 gange rent faktisk. Jeg skulle ned og hente gear. Det er så trist, som I ved. Der spiller Minecraft, by the way. Hvis der er nogen af jer, der spiller Minecraft, så må I gerne sige det. Det kan godt være, at jeg ændrer nogle af tingene herinde på. Og måske kommer jeg også til at spille sammen med Slice.dk. Men ved aldrig. Jeg kan lige tage det her. Name. Bum. Jeg skal ud på eventyr! Woohoo! Se, jeg mister kun 4 hjerter. Skal vi lige skøjte? Men hvis der er nogle ting herinde på, som I godt kunne tænke jer, at jeg skulle lave, så siger jeg bare til. Måske vi skulle... Jeg ser lige, hvor lang videoen den er blevet. Okay. Jeg tror nok, at vi skal til at stoppe. Drenge og piger, ved I, hvor mit hjem er? Hjem! Derovre. Det er bare for sjovt at sige. Hjem! Kære hjem. Men jeg tror nok, at vi skal til at stoppe den her video. Så, jeg tror, at... til næste gang, det bliver ikke i morgen eller i overmorgen, fordi der har min far fødselsdag, og så skal vi sådan lige fejre den, hvor at min kusine og sådan noget, de kommer i overmorgen, så... Men, skal vi lige takke af et mega godt sted. Jeg skal lige skue over vandet. Okay. Jeg vil sige tak for i dag. Tak for i dag. Alle folks ude på internettet. Farvel.